Herzlich willkommen, ich bin der Bobo. Vi har nok været lidt for længe på Fibomessen i Tyskland her for noget tid siden. Men hvorom alt er, det var monster hyggeligt, og vi kommer tilbage og har selvfølgelig pakket en masse ordre siden da. Men vi har også lagt mærke til nu, at den her lille ballademager her, prøv lige at se. Det var der tilbage. Altså den her palle, den var ja, højere end videoen, den kan vise her nu. Vi havde 5 af dem her, da vi startede for lidt over en måned siden. Nu er der kun tilbage. Det er altså ved at være sidste udkald, og priserne er stadig gode. Det er stadigvæk 3 kasser, hold nu op, 1 kasse for 69 og 6 kasser for 300. 6 kasser for 300, det er rigtigt, 6 kasser for 300. Så hvis du skal have de her motherfuckere med, så er det, ikke? We don't give a fuck. We don't give a fuck. Tjek også lige den her. Nu er jeg alligevel har den på, hvorfor så ikke lige kigge lidt på den også, for det er vores nye Lotoware-kollektion. Det var ikke det, vi skulle snakke om. Vi skulle snakke om den her, ikke også? Så derfor, det sidste, ja, det er absolut uigenkaldeligt sidste. Der kommer ikke flere af dem, fordi vi får ikke dem til den pris igen. Det er nok sidste udkald for det her. Så et på siden. Husk nu, der er dag til dag levering. Vi har også både Instagram, TikTok, Facebook. Følg os nu, giv os et like, sørg for at like videoen, kommenter, hvis jeg ligner en ævkat. Eller lad være, det styrer du selv. Men sørg nu for at følge os inde på de forskellige kanaler, for det er vigtigt, for det er der, der kommer alle de her nye tiltag. Og tilmeld dig også vores nyhedsbrev. Det er der, du får den første melding, når der er rigtig gode tilbud hen på siden. Så, du ved, hvor du skal hen. Lotoshop.net.